Jeg har valgt at lave oplæsning af Tove Ditlevsens Børn fra digtsamlingen Det runde værelse. Børn. Mit hjerte elsker alle de umuligste børn. De, som ingen holder af, og ingen kan forstå. Lyvebørn og stjælebørn og løftebryderbørn. De børn, som alle voksne folk er meget vrede på. Mit hjerte ynder ikke disse pyntehavebørn, der står i bed og intet ved om synd og bittert savn. De børn, som voksne holder af og klipper pænt i form, og som med ren samvittighed tør nævne Gud ved navn. Den kender mest til kærlighed, som aldrig mødte den. Om dyden ved den lastefulde mere end nogen tror. Mit hjerte hader pæne voksnes hækkeklippesaks. Det er på de vilde buske verdens sjældne blomster gror.